Hej friends, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Minecraft, som I kan se herinde fra Freden af. Det er Freden 2, fordi jeg startede med at spille på toeren, så... Jeg ved ikke, om de vil kropvisitere mig. Hvis de gør det, så er de onde. Det begynder at lægge nogle gange. Skal vi se min FPS. 27. Det er fandme ringe. Jeg tror, det er fordi jeg filmer. Ja. Kæft, der er nogen, der skriver ondt i chatten. Få dem lige kigget, dem der, hvis du tager med freak. Eller band dem. Skal vi se, om jeg kan tage nogle af mine kids. Så går vi ud herfra. For trade. Eller ikke for trade, men kids. KitKat. Nå, men som I kan se, så har jeg en rød Ferrari her. Men den er meget fed. Bare lige se, hvem der står der. Så går vi lige op til mistakes. Det er vigtigt at lige gå op til mistakes. Og lige se, om jeg kan lave den der quiz for 2000. Bød han ikke engang det? Han er der mække med sig tilflytter. Jo, det kan jeg godt. Fuck, så skal jeg ikke se en skid. Få det fikset, freak. Snak med ham. Ja, jeg skal det. Se det. Fuck, noget lort. Nå, vi går lige over til min celle, eller hvad vi kalder den. Hvordan kan du bo ved trailerparken, når du er tilflytter? Fordi jeg købte den, da jeg var løsladt. Hvordan? Det har jeg lige sagt. Jo, vi tager lige guldsvær. Vi ser, hvad jeg har med gister. Og hvis I kigger derude, så tænker jeg nok, kæft, du har lidt penge, og det ved jeg godt. Jeg skal tjene nogle flere penge. Det er fordi, jeg har brugt dem alle sammen. Eller ikke dem alle sammen. Men på fredag, der kommer bog-update. Selv godt. Okay, så skal vi bare ud og røve noget. Ups.
skal vi lige røve her. Gerts grønne hjørne. Nå, så afbrudte jeg røveriet. Der stod sgu da 0 sekunder. Fuck ned. Eller bip ned. Det var net. Vi glæder os til borgerupdaten. Fuck, jeg lægger. Nej. Nej. Ej, hvor er det rip. Okay, drenge, vi ses, når jeg er blevet løsladt. Tak fordi I så med den her video. Husk at smide et like og subscribe. Den blev lidt kort, fordi jeg skal bare lige prøve. Og filme lidt før, så ses.